Hej. Skal jeg også lige det af for mig? Fuck det. Velkommen til alle sammen. Nej, hvad så? Hvad så? Hvordan går det med dig? Marius. Gætter jeg på, dit navn er? Lige hurtigt spørgsmål. Også lige anbefaling. Hvis der er folk, der er på diæt. Eller er i gang med kold eller noget. Iste fra Fakta. 1 kalorie per 100 ml. Så der er 15 kalorier i hele den her. Bandit. Er der ingen, der kan forklare mig, hvordan den her den er billigere per liter et vand er? Når den her den er mere end vand? I don't get it. Men det smager rigtig fint. Og hvis man er bange for sødestoffer, så skal man da være bange for. Så. I kommer selvfølgelig bare med jeres spørgsmål, hvis I skulle have nogen. Det er hver gang min computerskærm slår automatisk over til sådan noget nattelys, så jeg skal slå det af flere hver gang. Det er super dumt. There we go. Hold nu kæft. For satan. Nå, I kommer. For satan. Hvornår rammer du Søborg Fitness World? Forhåbentlig på torsdag. Det kommer jeg tænker, du vender Søborg Hovedgade i hvert fald, fordi jeg træner i den anden, der er Søborg Telefonvej. Forhåbentlig på torsdag. Det er sådan de dagen, hvor jeg skal ned og lave seated leg curl. Og det eneste sted, der er sådan lige i nærheden i hvert fald, der har en ordentlig seated leg curl, det er Fitness World Søborg Hovedgade. Så det er derfor, jeg tager derned, og der regner jeg med at tage ned på torsdag. Jeg skulle også have været i Norge i dag, men det kom jeg ikke. Så jeg laver min lørdagstræning i dag. Eller den træning, jeg skulle have lavet lørdags i dag, i stedet for. Og så laver jeg den træning, jeg skulle have lavet i dag på lørdag. Mathilde Kakaomald, er noget, du vil anbefale under cut? Nej, ikke rigtigt. Det giver ikke så meget mening. Hvis der er et tidspunkt, jeg vil anbefale, så tror jeg, det skulle være, hvor det vil have en eller anden form for, man kan sige, positiv effekt, så skulle det være med sin bulk, hvis man har svært med sine kalorier ned. Kakaomælk er jo ikke ligefrem super mættende. Så det vil være, jeg vil ikke sige, det er spild af kalorier eller noget. Hvis man har lyst til at drikke det, skal man bare gøre det. Man skal bare huske, at der måske er nogle andre valg, man kan tage, som måske mætter en lille smule mere. I forhold til, hvor mange kalorier man får i hvert fald. Så. Hvor meget sover du i gennemsnit, Jakob Jensen? 2-3-44. Lige pt. Mellem 6 og 8 timer. Det er sådan et meget stort spænd, men jeg synes også, det skifter meget fra dag til dag. De gode dage, der får jeg 8 timer. Jeg har aldrig rigtig været person, der sover rigtig meget. Så jeg har heller ikke brug for meget mere end 6 timer. Det betyder ikke, at jeg ikke har lyst til at sove mere end 6 timer. Men ja, mellem 6 og 8 timer plejer det at være. Det kommer også til den på, hvornår jeg kommer i seng. Hvis jeg går senere i seng, sover jeg også længere af en eller anden grund. Plejer jeg ikke at hænge sammen, men det gør jeg en eller anden grund. Yes, Ida Kolding. Hvor langt nede på listen er placering af kulhydrat for fedttab? Er kalorieunderskud vigtigst som makrofordeling, eller hvornår kommer kulhydrat på selvfordelingen? Jeg tror, jeg forstår det spørgsmål. Så måske, jeg tager den lige sådan af to, fordi jeg tænker, der er to forskellige måder, vi kan kigge på den. På den ene side, hvor vigtigt er kulhydrater i forhold til, man kan sige, sådan makronæringsstoffer i sin kost. For mig er altid det vigtigste, i hvert fald når jeg snakker, hvis man ikke er sådan virkelig high, man kan sige virkelig, hvad fanden hedder det, intermediate og erfaren atlet, så vil jeg sige, hvis længe man får sin ramme sin kalorier og sin protein, så må kulhydrat og fedt godt bevæge sig lidt frit, fordi man kan sige, kalorierne er det, vi kan regne med i forhold til, hvordan vægten bevæger sig, og proteinen skal være med til at bibeholde muskelmassen. Så de to er det vigtigste. I forhold til på dagen, hvilket var lidt andet, der vil jeg sige, mest optimalt vil det være lidt de fleste af dem, i hvert fald en stor procentdel af dem, før og efter træning. Men igen, det vil gøre, man kan sige, hvis man er meget deep ind til sin cut, og måske i slutningen kan det gøre større forskel, men jeg vil sige, hvis man blander det lidt ud over hele dagen, er nok det, jeg mest vil anbefale. Så kan man eventuelt have, man kan sige, en lille smule hurtigere optagende kulhydrater lige før træning, som kan hjælpe med performance til ens træning, men hvis man ikke lige har mulighed for at gøre det, så gør det ikke ligefrem en stor forskel. Så. Men ellers makrofordeling, få protein, og så være sikker på, at I rammer jeres kalorier. Og så,
ja, så skulle det egentlig være kødet. Fordi det er de to, man kan sige, de vigtigste. Fedt er også, man kan sige, en necessary macronutrient, men de fleste får nok fedt, så det er ikke rigtigt et problem, jeg har stødt på særlig ofte. Så. Kan man ombygge fedt til muskelmasse, hvis man lægger på ens ligevægtsindtag, hvis man har lidt ekstra overskydende fedt? Selve fedten er ikke det, der bliver lavet til muskelmasse. Du kan godt forbrænde noget fedt og opbygge noget muskelmasse, men det er ikke fedten, der bliver lavet ind til muskelmasse, kan man sige. Så jeg vil sige, hvis man er nybegynder, kan man sagtens gøre begge dele samtidig. Så smide fedt og bygge muskelmasse ved at lægge med sit ligevægtsindtag. Eller hvis man har haft lang pause for styrketræning. Men som jeg også har snakket før, så vil jeg måske, uanset om man har haft lang pause for styrketræning eller begynder, så vil jeg stort set altid anbefale at lægge den ene eller den anden side. Så enten et overskud eller et underskud. For det er bare mest optimalt. Så. Men hvis man har lyst til måske ikke at tage mere fedt på, og man gerne være sikker på, at man måske gør begge dele, så kan man godt lægge ved ligevægt. Man skal bare huske, at man gør ingen af delene optimalt. Så overskud eller underskud vil gøre muskelopbygning eller fedttab mest optimalt. Yes! Sådan der. Der er ikke flere spørgsmål, så tager jeg lige en tår af min iste. Nu kan jeg også spørge igen. Er der nogen, der ved, hvordan det her er billigere per liter end vand, når der er mere end vand i? Det forstår jeg ikke rigtigt. Som jeg sagde mig godt, så er det kun en kalorie per 100 ml. Det kan fandme noget. specielt, ligesom jeg sagde, lige starten af den. Hvis man er på en kort og mangler noget sødt at drikke, som måske ikke har kuldesyre i, som godt kan være lidt over for tænderne. Så kan det være et godt alternativ. Hvad er det for en budget af donationer? Ja, jeg ved ikke. Det heldigvis er der ikke. Man kan sige, jeg drikker ikke for koffein, jeg drikker bare fordi jeg er dårlig til at drikke vand. Så men jeg skal faktisk have en af donationer lige med, fordi jeg har været igen lidt for dum til at ikke få trænet tidligere på dagen, så nu skal jeg op og træne efter her igen. Ikke fordi det er det, jeg har lyst til. Jeg er faktisk pisse træt. Men jeg skal nok komme i sted. Jeg skal bare lige have noget koffein i mig, så tror jeg nok, det går. Kan du ikke lave en top 5-10 proteinliste i forhold til vægttab? Det må nok blive top 5, tror jeg. Fordi der er selvfølgelig mange ting, men jeg tror, hvis man begynder at fokusere på meget mere end 5 ting, så tror jeg, at det bliver meget... Altså, der kommer ikke til at gøre super store forskelle eller ej. Jeg vil sige, underskud kalorier vil klart være det vigtigste. Fordi det er sådan lidt et must. Igen, selvfølgelig hvis man ikke er super nybegynder, men det er helt klart det, jeg vil anbefale. Som den sådan allervigtigste. Hvad fanden skulle man lave sådan... Jeg ved ikke, om jeg vil sige en top 5. Måske, jeg vil sige, man kan sige, at kalorieunderskud er det vigtigste, så det er sådan helt op på toppen alene. Men jeg tror, de andre ting vil være sådan anbefalinger, som der kunne hjælpe. Ja, Ibsen også lige kommer ind. Haha, konge af donationektar. Så skulle det være at kigge på ens need. Hvad fanden skulle man smide ind? Der er fandme så mange ting. Spise en masse mad. Jeg tror bare, jeg næsten en masse ting. Spise en masse mad med høj volumen, grøntsager, frugt, mad, protein, kylling, kalkun og sådan noget. Ha' en høj need, som også det sagde før. Men gå et masse skridt. Tænk på at måske ændre ens dagligdag. Hen mod noget, der er automatisk mere forbrændende. Man kan sige, tage trappen, parkere længere vægt, gå til de steder, man skal være i stedet for at tage offentlig transport eller med bil. Sådan nogle små ting gør stor forskel. Også fordi det ikke rigtig tager noget mentalt fra en. For eksempel hvis man skal op og lave cardio, så tager det også noget fysisk, men også noget mentalt, at man skal op og lave cardio. Hvorimod hvis man kan sige, parkerer lidt længere væk, så det er ikke så stor en ændring i forhold til ens hverdag. Det kan være en god ting. Hvad fanden kunne det ellers være, mand? Husk at få sovet en masse. Hvis man sover for lidt, så kan det godt være med til at gøre en sulten. På grund af et hormon, jeg ikke kan huske, hvad hedder lige nu. Fedt. Så en masse søvn. Også hvis man kigger lidt i større billede, så forkorter det også en spisevindue. Som er en anden ting, man kunne prøve. Intermittent fasting kunne man også. Ikke fordi der er noget magisk ved det. Det er vitterligt bare at forkorte en spisevindue til færre timer, end det måske normalt vil være. Så der er ikke noget, man kan sige,
magisk fedtforbrændende ved det. Det kan bare være rart for nogen at spise alle sine kalorier på færre timer. Fordi så kan man måske i bedste tilfælde ikke være lige så sulten. Og så styrketræning, tror jeg. Og masse protein. Jeg ved ikke, det kommer også lidt an på, altså man kan sige, jeg kunne godt lave en top 5, tror jeg, men det kommer også lidt an på, hvad man kan sige, hvilken person man har med at gøre, og hvad konteksten er. Har man med en atlet, der bare skal bibeholde sin muskelmasse, er der måske nogle andre ting, man fokuserer på, end hvis man bare skal tabe fedt. For der er også stor forskel på en cut og et fedttab og et vægttab. Jeg stiller lige noget ned. For man kan sige, vægttabsklienter skal fokusere på nogle helt, ikke det helt andre ting, men nogle andre ting end en ung fyr, som har bulket og taget sin vægt op med vilje for at bygge muskelmasse, for at så skulle, man kan sige, cut ned. Der er lidt nogle andre ting, vi skal fokusere herover end her. Så, ja, jeg håber, du kunne bruge det til noget. Det var lidt et lortesvar for her, ikke? Men, Anders Clausen, hvis jeg er på bult, skal jeg så ikke sove så meget? Hvis det gør mig mere sulten. Jeg ved ikke, om jeg ikke forstår spørgsmålet. Jeg vil sige, der er, bare fordi du lægger et overskud, vil jeg ikke sove mindre. Jeg ved, altså, hvis det gør mig mere sulten. Jeg ved ikke, er det, jeg tænker måske, det er en meget fin ting. Man kan sige, det er en fin ting i forhold til, at du skal bulke. Så vil, altså, hvis du sover for lidt, hvis du sover mindre, så man kan sige, bliver du mere sulten. Det er, jeg vil sige, lige præcis i de to, jeg ved ikke, om du vil prioritere dårligere søvn for at have mulighed for at spise mere. Det virker som lidt en for lidt erklæring. Så vil jeg måske tænke på spisevaner i stedet for at kigge på nogle lidt andre ting. Så jeg vil, uanset om du også skulle underskud, få din søvn. Også fordi folk nedprioriterer det alt for meget. Søvn er virkelig vigtigt. Uanset, også bare for generel sundhed, altså det, og for din performance, altså det er sådan, søvn er sindssygt vigtigt, uanset ja, hvilken tid i livet man er for vel. Man kan selvfølgelig altid nødprioritere det, hvis der er andre ting, man er nødt til at prioritere, men hvis du kun kigger forhold til din performance, og sådan noget med træning at gøre, fucking sov så meget som muligt. Stort set for de fleste mennesker, der vil være, jo mere du sover, jo bedre. Så hvis du kan få mellem 9 og 10 timer, fucking go for it. Det er så ikke alle, der har mulighed for at sove mellem 9 og 10 timer om dagen, men hvis man kan, så vil jeg anbefale det. Det vil jeg selv gerne kunne, men jeg kan vidderligt ikke sove 9 timer i streg. Eller 10. Eller mere. Nu ser jeg fanden nu. Jeg kan ikke se, hvem der har været inde og kigge. Det er super dejligt, at I har lyst til at se med. Jeg kan også mærke, nu hvor jeg har gjort det nogle gange, føles det mere naturligt. Den allerførste gang, det var fandme jeg ked. Men jeg synes, det går bedre og bedre. Jeg ved ikke, om det går. Jeg ved faktisk ikke, om det går bedre for mig. For helt ærligt, men det føles mindre akavet for mig. Så favorite fast sources ud over mayo og hakkeoksekød. Jeg er faktisk gået væk fra at spise hakkeoksekød. Og får min fast lige pt. Mest fra mayo. Let mayo. Pro tip. Der er Hellmann's mayo light på tilbud i menu. Det er det pro-tip herfra, det smager virkelig godt. Og så får jeg det fra peanut butter, og så hvis jeg spiser avocado til mine frokostmåltider, så får jeg det derfra. Men jeg er mest for mayo og peanut butter, for at være helt ærlig. Det er sådan, jeg er sådan lige blevet meget, meget let af det olie, jeg steger min kylling i, men ja, mayo og ja, peanut butter er, hvor jeg får min fedt fra. Så. Og når jeg lige vil ramme, altså nogle gange, når jeg tænker over det, når det er 80% af min fedt, og jeg skal have sådan noget 80 gram fedt, og så jeg kigger på det. Jeg synes ikke, jeg spiser meget mayo. Jeg synes ikke, jeg spiser meget peanut butter. Men alligevel ender jeg på sådan noget 70 gram i slutningen af. Jeg fatter det ikke rigtigt. Bedste råd til at blive bedre i bænk. gør det rigtig meget. Det gør, når min klient skriver det til mig. Det er super fedt. hvad hedder det? Men ja, bænk en masse. Og lad være med at tage for mange kilo, så der faktisk er plads til at arbejde med teknikken. Og ikke, man kan sige, så meget med selve at blive større eller stykke, fokuseret træning, så bare sænk kiloene, arbejde med teknikken, og så når du føler, at den er, hvor den skal være, det vil selvfølgelig være forskelligt fra person til person, så kan man begynde at bygge op derfra, i stedet for at tænke, at man skal have rigtig, rigtig mange kilo på, for derefter arbejde med teknikken. Det giver ikke så god mening. Så jeg har gjort noget med den her, det er virkelig irriterende. Sen. Velkommen til alle de nye, og farvel til alle dem, der er taget afsted igen.
kom lige med alle jeres spørgsmål, så det er bare mig, der sidder her og drikker iste. Det er lige før, man skulle starte den Twitch, bare mig, der sidder og drikker iste. Tror man, tjener nogle penge på det? God vær. Det er næsten drømmen, jeg har læst og set. Nogle podcasts. Man kan ikke læse eller se podcast. Godt lader det mig. Jeg hørte nogle podcasts, nogle... Det er mest sådan i Asien, det sker, men jeg tror, det rykker meget over, fordi der er et marked for det. Men folk, der sidder og ser folk spise, ja, det var egentlig det, sidder og ser folk spise, det virker fandme som et ret chillet arbejde, for at være helt ærlig. Bare så, man kan bare bestille noget mad, så spise det. Ingen sige noget overhovedet, og så bare donationer en galore. Hold nu kæft, nu går det hurtigt for satan. God til råd til restitution for powerlifting. Jeg vil sige, vær sikker på, at din volumen ikke er for høj, og du reelt kan restituere fra det, er nok det første. Vær sikker på, at du har nok tid mellem dine træninger, selvom det kan være, at man træner med for meget ømhed. Få nok søvn, protein. Ja, noget af den stil, tror jeg. Søvn vil nok være rigtig, rigtig vigtigt. Og så et overskud kan nok også hjælpe, men det kommer selvfølgelig an på, hvad dit mål er lige pt. Hvis du skal ned i fedtprocent, så er det lidt svært at lægge et overskud. Så få din søvn, få nok protein. Ja, er mukbang sådan, er det der, hvor skal man ikke sidde i en gruppe til et mukbang, eller kan man også sidde som sådan en enkelt person? I don't know, jeg er ikke ekspert, jeg prøver bare at lære. Men hvis det hedder det, så kan I godt se mig på Twitch snart, bare sidde og spise noget mad. Løbebånd før eller efter træning, det kommer an på, hvad vi snakker. Hvis det er reelt cardio, så vil jeg altid lave det efter, fordi det ikke rigtig giver nogen mening at bruge så meget energi på cardio, hvis ens hovedfokus er enten at bibeholde eller opbygge muskelmasse, så vil vi gerne fokusere al den energi over på styrketræning. Hvis det er bare noget opvarmning, så vil jeg sjovt nok lave den før. Så hvis det er cardio, så vil jeg altid lave den efter, det er uanset om det er gang på løbebåndet, det er cross-traineren, det er stærmasteren eller altid efter. Så vi ikke tager energi væk fra styrketræningen. Fik lige cravings for iste, det kan jeg simpelthen godt forstå. Det koster. Den tog koster 4,5 eller sådan noget for en liter. Jeg står det ikke. Det er skide godt. Bedste råd i forhold til muskelvækst til læg. Sammensæt alle de andre. Træn dem 2-3 gange om ugen. Læg en muskelgruppe, nogen vil finde ud af, at de kan lave ret meget volumen til specielt høj frekvens. Så prøv sådan lidt frem mellem 2-3 gange. Også igen, klient. Vi kan godt lige snakke om mere lægtræning, hvis du har lyst, men det er ikke en anderledes muskel. Det er også sjovt, når folk spørger sådan, hvordan skal jeg træne min mave? Det er det samme som alle andre muskler. Bare fordi det er mavemuskler, man kan sige, betyder det ikke, at vi skal træne på en anden måde. Det er stadig full range of motion med en volumen, der passer. Progressive overload over tid. Også lige i forhold til lægen. Jeg kan huske, Morten lavede et post for meget lang tid siden. Jeg tror også, Jeff Albers lavede om det, omkring sådan calf growth, og det der med at træne sin læge, at man kan ikke brokke sig over det, før man har været sikker på, at man har trænet dem fast mindst 2 gange om ugen, med fokus på dem, fokus på calf overload, ordentlige teknikker, ikke bare skippet dem i mindst 1-2 år, før man overhovedet kan brokke sig over, at der ikke sker noget med ens læge, fordi det er en af de muskler, folk skipper rigtig, rigtig meget. Inden fordi det er kedeligt, eller fordi de måske lægger det til slutningen af deres træning, og de er meget trætte, så kunne det være at hjælpe dem at smide dem i starten i stedet for. Men man skal ikke træne sin læg på andre måder end alle andre muskler, fordi det er bare en muskel. Så måden at respondere til styrketræning er ikke anderledes end din biceps, for eksempel. Fan af Isotel, det kan du sætte med, tror jeg. Jeg bruger hans... Hvad kan man kalde det? Periodiseringsmåde, I guess, med at gå fra MAV til MRV. Lille smule adapteret version af den, jeg har lavet lidt min egen. Jeg har taget nogle af tingene fra det, og så sat dem sammen med nogle andre idéer, og så har jeg lavet min egen lille perle af programmering, periodisering, alt det lækre. Vil jeg egentlig bare gå ud på, at i stedet for at starte helt nede med MAV, så starter vi en lille smule højere nok ved MAV. Maximum Adaptive Volume ender en lille smule lavere end det. Så det er, sådan, det er stort set det samme, men ideen er med at stige sæt og gå fra en volume, der ikke er maksimalt det, man kan restituere fra, op til den maksimale volume, man kan restituere fra, er lidt det, jeg bygger min træning på. Hvad er vigtigst for sixpacks? Træning eller diæt? Hvor meget hjælper træning?
Det kommer an på, hvad igen. Du får ikke store mavemuskler, hvis du ikke træner dem. Alle har mavemuskler under noget fedt, så hvis de skal frem, så skal fedtet væk. Det kan man ikke kun gøre ved træning, ellers går videre med at have nogle deep-ass mavemuskler. Men hvis de gerne skal frem, så kan man fjerne fedtet på maven. Så kommer det fra kosten, underskud over noget tid, indtil de kommer frem. Super fedt. Hvis man gerne vil have, at de bliver dybere og reelt vokse, så får sine mavemuskler større eller dybere, så er man nødt til at træne dem. Ligesom alt andet. Og de skal også bibeholdes, ligesom dine arme og dine bryster og dit ryg. Så de skal både trænes i off-season, og de skal trænes, når man er i gang med en cut. For hvis man ikke træner dem, så vil man over tid miste størrelse på dem. Ligesom alt andet. Meget hjælp med træning, ligesom meget som det alt andet. Hvor meget hjælp med træning til ens biceps? Forholdsvis meget, tænker jeg. Hvis man gerne vil have store biceps, det samme med mavemuskler. Er du også fan af Greg Duchette? Det er ham der, der altid sidder i stringer og har sådan en stemme som en gammel dame, er det ikke det? Jeg er ikke rigtig fan af ham, tror jeg har set. Ej, okay, han bygger måske også mit, man kan sige, min mening om ham på meget, meget få ting, men i forhold til det, jeg har set, ikke rigtig fan. Det virker som lidt sådan noget, hvad kan man kalde det? Ja, sådan noget, hvor han tager en masse emner, som er sådan lidt negative, og så kommer han med sin mening, og så bliver der en masse sådan negativ debat og sådan alt muligt pæst, det gider jeg ikke se. Så det får jeg ikke noget ud af. Så det holder jeg mig bare langt væk fra. Kørte squat og dødløft i samme uge, fordi jeg synes, det er svært, at vi kommer fra det. Jeg har ikke haft dødløft på før den her meso, som faktisk startede i går. Så ja, det plejer jeg at gøre. Men det er mest alt, fordi jeg aldrig nogensinde ændrer min træning fra uge til uge. Så havde jeg ikke squat og dødløft på i samme uge, så havde jeg det slet ikke. Altså det er ikke fordi, jeg havde den ene ting. Så har jeg squat i den her uge, men i næste uge, der har jeg ikke squat, men dødløft i stedet for. Det vil ikke give så meget mening, efter min mening i hvert fald. Så ja, det har jeg. I forhold til, hvis du har svært ved at recover fra det, så er der nogle forskellige ting, du kan kigge på det. Eventuelt, hvor meget volumen du har til det. Ikke kun til squat og dødløft, men sådan generelt har du utrolig meget underkropsvolumen, så kan det være, at du skal sænke nogle af de andre øvelser. Benpress, extensions, curls, altså nogle forskellige ting, for der er mere plads til de to store, meget store øvelser. Får du nok søvn? Er der lang tid nok imellem? Hvis du føler, at de, man kan sige, går ind over hinanden, eller går ud over hinanden, så kan det eventuelt være, at jeg starter ugen med den ene og beslutte ugen med den anden, så der er lang tid mellem dem. Det kan være en del, men ellers, det kan være lidt svært, men jeg vil nok kigge på sådan en total volumen. Og eventuelt, hvis dit mål er hypotrofi, fuck dødløft, lav romansk dødløft i stedet for, eller fuck squat, eller hack squat i stedet for. Der er ikke nogen must-øvelser. Begge to er fint, men de kan erstattes på, hvad hedder det, med andre øvelser, der i hvert fald får til hypotrofi er for de fleste en smule bedre. Wow, lad os se. Hvor meget kan man stige bænk på en måned? Ingen idé. Det kommer sigt med an på, hvem man har med at gøre med. Jeg tror ikke, Daniel Risco kan stige så meget. Men jeg tror, hvis man er helt nybegynder, så tror jeg, man kan stige mere. Der er ikke rigtig en limit for det. Det ved jeg lidt, ingen mennesker kan sige, hvor meget man kan stige bænk på en måned. Nogle gode podcasts. Kost og træning. Der køres. Lige for et lille... Hvad fanden siger man? Anbefaling. Ja, det var også det, jeg skulle. Der køres er rigtig fint, synes jeg. Det er super hyggeligt. Også en af de eneste sådan, danske træningspodcasts, der er derude. Der er nogle, men der er ikke så mange. Stronger by Science, synes jeg er rigtig godt. Det er meget datatungt. Så hvis man ikke er til sådan noget, så tror jeg ikke, det er særlig spændende. Også fordi de er 2,5 timer lange nu af dem. Og det er bare data foderen. Altså, det er også hyggeligt, men 90% af det er bare studiesnak, snak om studier og artikler og sådan noget, ud fra nogle spørgsmål, de har fået. Så super spændende, hvis man er rigtig nørdet inden for det, men hvis man ikke er det, så er det nok kedeligt. Revive Stronger podcast med Steve Hall og Pascal Flore er rigtig fedt, synes jeg. Det er en lille smule sådan lidt mere down to earth. Jeg kan også godt lide, at de har en del, hvor de snakker om deres egen træning. Det synes jeg virkelig bringer en tættere på dem. Så det synes jeg også er rigtig godt. Og så, hvad fanden har jeg mere med træning? JPS, Health and Fitness podcast er også rigtig fint. Det lytter jeg ikke til så meget, men det synes jeg også er et rigtig fint podcast. Ja, det tror jeg sgu er det, jeg lytter til. I hvert fald i forhold til træning og kost. Så skulle det være, hvis det ikke er træning og kost, så er det sådan noget Det Værste Par med Martin Nørgaard og Sofie Flygt er rigtig fedt. Det var også noget, jeg delte af for sidste uge.
Og så Sjøtministeriets podcast. De to er nok det, jeg lytter til ved siden af, som ikke har noget med træning at gøre. Ja, yeah. Så kan jeg også lytte til det. Din mening til, hvordan de fleste danske stivede drenge, det er godt over, som ofte er på de sociale medier, jeg ved ikke, om jeg har en mening til dem, de kører bare deres eget ræs, så skal jeg ikke have noget med dem at gøre. Jeg kommer lige med en podcast efter, som jeg fuldstændig ikke glemt. Ja, jeg har for helt ærligt ikke rigtig en mening til dem. De må køre deres eget ræs. Igen, jeg har ikke rigtig noget mod folk, der stiger ud, og de skal bare ikke klemme natti, hvis de gør det. Specielt hvis de prøver at sælge resultater bygget på, hvordan de ser ud, og man kan sige troen på, at man kan se sådan ud uden at tage stiger. Det er noget fucking bullshit, og det skal stoppe. Så nogen, der gør det, de skal tage rigtig meget sammen. Men hvis de bare, man kan sige, siger det, tager stiger ud, og bare træner, og er åbne om det, og man kan sige, alle dem, der starter som klemte også er åbne, man kan sige, ved, at de tager noget, fucking go for it, så kan jeg ikke rigtig have super meget mening om det, synes jeg. Folk skal gøre lige, hvad fanden de har lyst til, og hvad der passer dem, så længe det ikke går ud over andre, så synes jeg ikke rigtig, at jeg kan have så meget mening om det, så skal folk bare gøre, hvad de har lyst til. Hvorfor tror du mig, unge vælger deres personlige træner, som er ved steder, eller fordi de ikke ved det? Jeg tror, der er mange, der vælger deres personlige træner ud for, hvordan de ser ud, desværre. Jeg siger ikke, det ikke er vigtigt overhovedet, men det er på ingen måde det mest vigtige, man kan have, man kan sige, i mente, når man skal vælge en personlig træner. Hvordan en person ser ud, har vitterligt ingenting med, man kan sige, hvor dygtig de er til det, de går og laver. Som jeg skriver, dem der er på stivuder, de ser super store og stærke og er lean hele året, og så får man, hvis man ikke er som man kan sige, meget inde i det her med træning og sådan noget, en idé om, at wow, de må være rigtig gode, fordi han ser super flot ud, så må han jo kende alt inden for træning, og han må bare vide alt det magiske, han lige kan gøre. Men igen, det passer jo ikke rigtigt, det har vi jo set på masse, hvad hedder det, reality, Lean Lenus, e-health coaches, som er på steder, og ja, nu prøver jeg ikke at være grov eller noget, men ikke er særlig god til deres arbejde. Efter min mening i hvert fald. Drama. Men ja, jeg tror, at når man får et billede af folk så rigtig flot ud, så tror man også, at de er dygtigere, end de er. Og det hedder et eller andet. Fuck, det kan jeg ikke huske, hvad det hedder. Det har et navn. Det kan godt være, det skal, tror jeg faktisk, jeg har skrevet et opslag om. Men så kan jeg også brokke mig lidt. Det kan jeg godt lide. men der har et specielt, hvad hedder det, navn. Hvad hedder det for det, som jeg nok kommer til at skrive. Jeg tager kig på dem, når jeg kommer hjem. Jeg skal fandme have dem til min overkomstrygtræninger. De er rigtig fede. De er rigtig fede. Man kan også bruge dem på alt andet. Man kan ikke bare sætte dem rundt om en stang. Man kan også sætte dem håndvægte i, man kan sige, til pulldowns. Alt muligt. De er super lækre. Bedste råd til at bulke på budget. Det lyder måske lige til højrebenet, men køb mad, der ikke koster så meget. Jeg tror måske, hvis jeg skal gøre noget, så ville jeg komme med anbefalinger. Så skulle det være sådan noget med, jamen altså sådan noget havregryn. Altså find en kulhydratkilde, som er rigtig billig, som du kan købe i kæmpe mængder. For det vil oftest være den største del af dine kalorier. Og hvis den kan, man kan sige, hvis den koster særlig meget, men er en stor del af det kalorieindtag, så er det super, super fedt. I forhold til protein, så er proteinpulver en rigtig billig proteinkilde. Det vil jeg selvfølgelig ikke anbefale kun at leve af. Men ellers skulle det være at købe ting på tilbud, købe kød på tilbud og fryse det ned. En lille pro tip, hvis man har mulighed for det. Tag ned i supermarkedet om formiddagen. Eller forholdsvis tidligere om morgenen. Det er der, de plejer, i hvert fald noget min lokale fakta. Der er det, at de sætter, hvad hedder det, kød på tilbud, der er tæt ved at blive for gammelt. Der kan man lige snatche noget billigt. Men ellers ja, proteinpulver billig, proteinkilde, en billig kulhydratkilde. Det er sådan noget som havregryn, ris, pasta. Ja, det kommer lidt om på, hvad man godt kan lide. Kartofler er også rigtig billigt. Fedtkilder plejer ikke at være super dyre. Olie er billigt. Avocado er forholdsvis dyrt, man har gode fedtsyre. Så ja, altså det er sådan. Det lyder meget basic, og hvis man gerne vil, også gerne vil bulke på et budget, så vil jeg nok også lave en kostplan, som der kan man nok købe nogle ting, der ikke er lige så billige, men det stopper i hvert fald lidt ind for at lave nogle lidt impulsive køb, når man er nede og købe ind, hvis man godt ved, hvad man skal have til sin kostplan.
så køber man forhåbentlig det, og ikke så meget andet. Så i store billeder kan du måske spare nogle penge der, men ellers, ja, find en billig kulderlagt kilde, vil nok være, jeg tror, en stor lifesaver. I guess. Men, yes. Det er rigtigt. Jeg er lige præcis sådan, Rasmus. Fandme går du lige ind der og sætter den krydderboller. Det er lige det. Der. Krydderboller. Det er det, man skal bruge. Det er af en eller anden grund, at jeg er blevet kendt. Det er jeg ikke. Men jeg er blevet kendt som ham, der anbefaler krydderboller til alle dem, der har svært ved at få sine kalorier ned. Og det er sådan lidt, det er lidt et play på hvidt brød og meget hurtige kulhydrater og en billig kulhydratkilde. Fordi krydderboller er to nemmere at spise, og jeg tror, at tre af dem indeholder 100 gram kulhydrat eller sådan noget. Så det er en god kulhydratkilde, hvis man er svært ved at få sine kalorier ned i hvert fald. Og det har jeg lidt for sjov sådan. Man kan sige, sagt til rigtig mange, at lige præcis det, som er givet et eksempel i hvert fald. Men hvidt brød, kan man også bare sige, hvis man bare ikke lide toast, så spiser folk toast. Det er, ja. Og Danmark også foran Nordirland i U21. Du gør det fandme stærkt, bro. Alt for fede YouTube. Ved video på YouTube. Mange tak skal du have. Sødmælk, det er også rigtig fint. Jeg kan huske, da jeg var på min sådan rigtig klam bult tilbage i 2018, tror jeg, der lavede jeg sådan en rigtig klam gang proteinhavregrød om morgenen. Det var 150 gram havregrød, og så sødmælk, fordi, okay, bare for kalorier. Og så smed jeg 40 gram proteinpulver i, og brugte det der zero calorie topping fra Bodylife, fordi det smager. Så brugte jeg måske 50 gram af det, og så smed jeg 100 gram peanut butter på. Fordi jeg er fucking klam, tror jeg. Jeg ved ikke, det var fucking vanvittigt. Det er sådan, når jeg kigger tilbage på den, jeg tror bare, den portion i sig selv havde tæt på 1600 kalorier eller sådan noget. Fuldstændig vanvittige mængder kalorier. Og tæt på sådan noget, tæt på 70 gram fedt i en fucking skål. Det er så dumt. Det var også derfor, jeg fik utroligt dårlige resultater, fordi ja, det var ikke en særlig god måde at spise på. Ikke fordi der er noget galt med at spise en stor måde, hvis man lader svært for sin kalorie, men jeg spiste bare af helvede til dengang, så. Kan man få kæresterabat, hvis begge bliver klinde hos dig? Det kan vi sikkert godt finde ud af. Det kan vi sikkert godt finde ud af. Det skal jeg ikke sige nej til her. Og sætter mig også på the spot her, når jeg er live på den måde, så virker jeg bare som en idiot, hvis jeg gør. Ej, det er en joke, men det tror jeg godt, vi kan finde ud af. Jeg er lige ved at pisse bukserne lige nu, for at være helt ærlig. Fordi jeg har drukket den her de sidste time, så den ryger lige gennem mig. Så jeg tror, vi stopper den nu, hvis der er ikke nogen, der lige har lyst til at kaste et spørgsmål efter mig. Lige her til sidst. Så jeg venter lige 30 sekunder. Se, jeg har set det. Har du set, det er mig, der lavede det for ham, jeg kunne ikke for. Sådan. Godt, du lige går ind og laver en lækker story til ham, så han kan dele. Det er godt, du hjælper ham, hvis han ikke kan finde ud af det. Det er en joke. Mange tak, Daniel. Jeg skal op og træne noget. Jeg skal faktisk op og dødløft. Det har jeg lidt glædet mig til, og ikke rigtigt. Fordi det er sådan, sidst jeg lavede det, som var i lørdags, som også var med i min nyeste episode af Offseason, som er på YouTube nu. Find linket i min bio. Jeg har ikke lige smidt på min story. Der dødløftede, der følte det sådan lidt mad, for at være helt ærlig. Selvom jeg ved, at når jeg først kommer i gang med dødløft og får lavet den nogle gange, så begynder teknikken stille og roligt at sidde, og der er nogle ting, der bare føles bedre, jo mere at lave det. Det giver meget god mening. Så det skal vi op og lave nu, sammen med nogle walking lunches, nogle lange lækkød og en masse andet lækkert. Hvis jeg har lyst at overskrive, så smider det bare lige på min story, hvis jeg har lyst til at se det. Det er bare mig, der smider det noget ud der. Jeg glemmer altid at gøre det. Mest af alt fordi, når jeg skal filme, så kan jeg ikke høre musik. Og det er pisse irriterende. Jeg kan rigtig godt lide, når jeg bare er oppe at træne. Og jeg er ikke så stor fan af den, at jeg skulle fokusere på noget andet. Specielt hvis det, man kan sige, tager noget, der er så vigtigt for mig i hvert fald væk, som er musikken, når jeg skal træne. Det kan være lidt irriterende, men jeg skal nok prøve at se, om jeg kan filme noget. I hvert fald et enkelt sæt eller noget, og så kan I se, at jeg faktisk træner. Så ja, mange tak for alle, til alle, der har lyst. Ja, også til jer, der har set med. Igen tirsdag den 15. tror jeg. Ja, tirsdag den 15. Skal vi bare sige det. Klokken 19 kører vi en til, så I kunne nu med. Det ved jeg ikke.
tænker over nogle spørgsmål til næste gang, hvis I er så meget inde i det her live Q&A. Så ses vi i hvert fald forhåbentlig på næste tirsdag. Så mange tak, fordi I gider os med alle sammen. Vi ses.